Er det varmt nok til dig? Det, du mangler, er en vaskeægte, certificeret, notariseret, vandlokaliserende spådestang. Den vil lede dig hen til det kølige, forfriskende Aqua H2O. Vand! Fik jeg nævnt, at den er vaskeægte, certificeret og notariseret? Lad mig vise dig, hvordan den virker. Den finder med garanti vand hver eneste gang. Vil du prøve den en gang? Sagen er, det er ikke en hvilken som helst Tom, Rick eller Jerry, der kan bruge en spådestang. Man skal have evnen. Lad mig lave en hurtig inspektion. Team Massachusetts. Massachusetts. Nå, det er afgørende spørgsmål. Hvor mange fingre har jeg bag ryggen? 3. Fantastisk. Jeg har også 3. Du, min ven, har evnen. Der fødes en hvert minut. Ikke så hurtigt, min ven. Det er kun rimeligt, at hvis jeg giver dig noget, så giver du mig noget. Man kan ikke få noget for ingenting. Det var godt nok noget. Virker den ikke? Nå, det er fordi, jeg gav dig den forkerte ved et uheld. Det, du skal bruge, er egentlig ren metal. Det er kun de allerklogeste, der kan bruge sådan en. Den var åbenbart også helt forkert. Du skal bruge den superladede, motoriserede model. Jeg giver kun den her til de allerklogeste. Du ser lidt flad ud, min ven. Du har klart brug for den nye og pustelige model. Jeg giver kun dem her til de allerklogeste. Måske skulle du holde til den basale. Til Frankies gode gamle vandhul medbringer en kop og bare fylder